Hej alle sammen. I dag der skal jeg lave en DIY på hvordan man laver et pænt armbånd. Og det man skal bruge, det kommer her. Okay, den første ting vi skal bruge er sådan et her orange snørbånd. Anden ting vi skal bruge er sådan et her gavebånd. Okay, så skal vi først have de to bånd. Så binder vi en trippelknude, eller hvordan man skal forklare det. En dobbeltknude. Yes. Og så strammer vi den rigtig godt ind. Og snørbåndet, det kan også bare være rundt det, man har, eller et eller andet. Så har vi lavet en trippel. Og så det næste vi gør er egentlig bare at binde en videre knude længere ned. Så det gør vi igen her, hvis man kan se det. Og strammer den. Okay, nu er den nået rigtig langt, så jeg vil bare lukke den. Og det gør jeg faktisk bare ved at binde en knude rundt om det her. Og så binder vi en knude, og så er vi færdige. Så kan man altid justere den, så den bliver pænere og sådan. Okay, sådan her er det færdige resultat. Og jeg synes bare, det er rigtig flot. Og farvestrålen i de her farver, som jeg har valgt. Jeg håber, at I vil prøve det derhjemme. Tak for det.